Hvornår kommer han? Er han ikke 16 nu? Den er præcis 16. Nå, kom ind. Er det Raptor Echo? Nej, Velociraptor Echo? Ja. Godt, du er lige til tiden. Nå, er du klar til jobsamtale? Hvis jeg gør, jeg ved ikke, hvorfor jeg gør. Nå, vi starter med spørgsmål. Hvad vil du gøre for Raptor Dune APS? Det ved jeg ikke, jeg har bare for penge. Okay. Jeg har bare penge. Det lyder ret fint. Nå. Ja, det lyder rigtig fint. Nå. Så ud lige ned. Okay. Så virkelig, nu vil jeg gerne spørge, hvilke interesser har du? Statuer. Okay, det lyder egentlig fint. Det skriver jeg lige ned. Jeg ved ikke, hvordan man skriver tortur. Det har jeg ikke lært i skolen. Kan du lige komme hjælpe mig? Jeg ved ikke, om skole. T-U-R? Nej, bare sig det. Okay, Okay, selvfølgelig. Okay. Og det her det er det tredje spørgsmål. Jeg håber, du kan følge med. Hvor meget erfaring har du? Okay. Ved du overhovedet, hvad erfaring er? Ja, det er hvor man er far til en, der hedder Inge. Okay, men lad lige se, det ved jeg ikke engang til. Det er, hvor man er far. Far til en, der hedder Ingen, eller hvad? Ja. Nå. Hey, hallo. Brug lige din hjerne, ikke? Hvad er en hjerne? Rejs dig op fra gulvet. Nå, hvad forventer du at tjene? Nej, helt seriøst, hvad forventer du at tjene af penge? Jeg må lige tænke. 25 milliarder. Okay. Danske kroner eller euro? Euro. 25 milliarder? Ja. 25 milliarder. Jeg tror hellere, vi vil give dig pund, selvom det er lidt billigt, selvom det ikke er billigere. Okay. Nå, hvor meget er vi? Okay, tak fordi I så med på den her video. Ja. Og jeg håber, I er med næste gang. Jeg er lidt svimmel. Han havde bare trykket et par øl. Var det 3 eller 5? 25. Okay. Jeg tror, vi ender nu. Han skal ret meget på hospitalet.